velkommen til den her video. Ja, i dag så vil jeg lave en Agar Dario video, fordi at jeg kan ikke huske hvad han hed. Han startede i hvert fald med Jonas, men jeg ved ikke hans efternavn. Han er også en YouTuber. Jeg vil nok lægge hans linket af i beskrivelsen, så no problems. Hvor fuck han lægger det. Lige før gør det ikke. Måske er der alt for mange, der spiller spillet. Sorry. Jeg forstår ikke. Jeg har kun lavet en video, og så er det allerede. Altså, han er bare ikke kendt på video. Det er jo ikke noget, jeg frygter. Det er jo noget, jeg godt kan lide jo. Tak herfra til Jonas. Motherfucker. Jeg forstår ikke engang, hvad der står der. Hvorfor spiser du mig? Du er ikke engang for Europa dig. Du skriver, jeg ved det ikke, lort, mand. Som om du... Det er lige meget, jeg snakker ikke om det. Jeg tænker ikke at komme på leaderboardet, fordi jeg har nærmest ikke spillet det her før. Det er kun fordi, at... Det gør mig så crazy, man. Jeg skal bare spille det igen. Spil. Hvorfor skal du lægge? Men jeg har spillet sådan 2 timer i går, og måske en halv time i dag, så måske kunne det godt være, at det... No. What the fuck? Tak for Jonas. Altså Jonas. Der er ham, der skrev den første kommentar. Eller de 2 første. Jeg vil lige spørge om noget. Hvordan mener han med, at jeg skal optage min PlayStation 3? Altså, hvis han vil skrive i kommentaren, hvordan... What the Hvis han vil skrive i kommentaren, hvordan, så vil jeg blive rigtig glad. Eller hvis du gjorde det. Så, ja. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har optaget endnu. Vi har optaget 3 minutter. Rekorden, man. Nå, jeg håber det er sjovt, eller så kan vi også lave en 2 af den. Og så er der bare derudad. Altså, jeg har drømt om at være en YouTuber. Og så blev jeg det. Fordi nu er min alder lige der, hvor jeg kan. Og så gør jeg det. Fuck det. Men det var det godt der lige nu. Måske. Eller hvis jeg har set den her video. Synes at der, eller hvis den var fin nok, så kan I godt sige til jeres venner, familie, alle dem I kender. Og så kan I komme til at kigge på en kanal, og så hvis der bliver rigtig mange subscribers, så begynder jeg at lave bedre sådan, hvor bedre optager og sådan noget. Og kamera. Yeah. Yes. Fuck dig. Nej, ikke over mig. What the fuck? Ikke Skype, man. Det er lige det spændende sted. Down. Damn. Ja. Hvis jeg dør, når jeg dør den her gang, så det er sidste gang, og så hvis jeg dør, så er det færdigt. Så er jeg færdig med en video. Jeg synes det lagger meget. Jeg ved ikke hvorfor.
Det der OBS, det er faktisk ret godt, eller OBS, eller hvad I kalder det. Det er faktisk ret godt i forhold til, ja, det er bare godt. Jonas, jeg synes det, altså det er til dig nu, Jonas. Altså, I skal også kigge på hans kanal. Selvom han har 3 videoer, så er han allerede nået med 200. Men det hedder 200 visninger. What the heck? Han er godt nok god så, hva'? Eller måske har han haft en ny anden kanal. Det kan det også godt være. Jeg dør aldrig. Nutella. Lækkert. Nå, men det lækker helvedes til. Godt lavet, Emma. Aga King is winning the game. Jeg ved ikke helt, jeg er faktisk ret god i forhold til, hvordan jeg... Nå, det er lige meget, hvad jeg taler meget mærkeligt nu. Kom nu, gå ind i hinanden. Come on. Sådan der. Bum. Jeg tror aldrig, jeg dør. Altså, hvis det skal gå sådan, så er det fint nok, altså. Hvor lang tid har vi optaget? 7 minutter. Det er da fint nok. Lidt. Det er godt spil med ham. Kan vi nappe ham? Nej, Spis ham. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor det lagger så meget. Fordi når der står sådan en... Jeg kan ikke altså ikke mere. Vi ses til en anden